Velkommen til Arrow podcast. Mit navn er Lars Kok. Jeg er Business Unit Director her hos Arrow, og i dag skal vi tale om NVIDIA Networks, og med mig i studiet har jeg Christian fra NVIDIA. Goddag, mit navn er Christian Binaulassen. Jeg kommer fra NVIDIA, jeg ja. er systemingeniør i NVIDIA har været det i 5-6 år efterhånden. Vi kommer fra Mellanox oprindeligt. Christian, vi ved alle sammen, hvad Nvidia er, eller det tror jeg i hvert fald de fleste af os gør. Men kan du ikke fortælle os lidt om, hvad Nvidia Networks er? Nvidia Networks kommer så af Nvidias opkøb af Mellanox, som skete for snart en halvanden år siden, men som virkelig kom på plads med selve sammenlægningen af de to virksomheder her i, i midten af april i år. Og vi er så nu fuld business unit ind under, under Nvidia og hedder så Nvidia Networking Technologies. Christian, vi kender alle sammen Mellanox fra InfiniBand og Supercomputing. Hvorfor er det egentlig, at man skal kigge på jer som en netværksleverandør? Altså, det er rigtigt. Vi, NVIDIA købte uh, Mellanox egentlig på grund af netop vores, vores, vores fortid inden for Supercomputing og de ting, vi kan der. Også fordi at den teknologi, vi uh, i mange år har introduceret via InfiniBand, at den har vi jo båret over i enterprise-delen. Blandt andet alle de her offloading-teknologier, du i dag ser på Hyper-V og VMware og deslige, de har deres, deres, deres fortid i supercomputing. Så typisk i dag, der ser du det her med, at vi introducerer en ny teknologi, en ny topologi inden for supercomputing, og så går der cirka en 3-4 år, og så ser du den ligesom blive overført til, til enterprise-verdenen. Mange af de ting vi går og arbejder på i dag er øh, for eksempel inden for, øh, for offloading teknologier. Øh, det der i dag så bliver kaldt for eksempel en DPU, Data Processing Unit, er øh, egentlig en, en, en offspin af det vi går og laver for supercomputing-verdenen. Inden for supercomputing-verdenen har vi jo muligheden og midlerne til at prototype en masse ting og få funding til det, som vi normalt ikke kan inden for enterprise-verdenen. Og det vil så sige, at de teknologier kan vi egentlig sådan ligesom baseline inden for supercomputing verden, og så spejle det over i enterprise-verdenen. Så lidt ligesom man ser fra Formel 1-bilerne, så er det der, teknologierne kommer først, og bagefter så ser vi dem i vores private bil derhjemme. Faktisk nogle af de største supercomputing -boder, vi har, eller de, de, altså i, e, i, England for eksempel, fordi mange af de testcentre, ligger i England, det er Formel 1. Så det er, der bliver brugt rigtig mange midler på det. De største supercomputing -boder, vi har i Norden egentlig er, øh, egentlig primært universiteterne. I Danmark for eksempel er det DTU, med deres National Genome Center. I Norden, som sådan at den ultimativt største supercomputing-bruger, det er faktisk Volvo Cars. De er bare i den største. Og så er se i Finland, som har jo en samling af store supercomputere der. Christian, det der med prototyping, er det noget, du lige kunne uddybe lidt for os, hvad det helt konkret er, I gør? Et øh, par eksempler kunne være, øh, for eksempel, øh, Nvidia har jo lanceret deres pod-designs, altså med de her DGX-supercomputere. De har egentlig deres øh, fortid og, og deres øh, baggrund i øh, nogle mindre designs, vi lavede for blandt andet medicinalfirmaerne og forskellige forskningsinstitutter, hvor vi kiggede meget hårdt på, hvordan laver vi en, en, en optimal arkitektur for øh, neurale netværk, altså AI-løsninger og for storage-systemer, de to ting, de hænger faktisk uværdigt sammen. Vi skal bruge massiv mængder data til at føde op i de her AI-netværk. Og en af de ting, vi fandt ud af, det er faktisk, at der er visse forskelle imellem at konstruere et rent latobaseret netværk til neurale systemer, højt paralleliserede neurale systemer, og så storage-netværk. storage-netværk i dag er formentlig de fleste langt de fleste storage netværk i dag er Ethernet baseret øh, og øh, i og med at de kører med de her det vi kalder LACP port channels op så har vi en lidt anden design udfordring imellem øh, infra altså inference netværket som er ai netværket og så storage delen og de øh, forskellige øh, aspekter af det samarbejder vi så med for eksempel NetApp Pure Storage DDN HP og Lenovo og og komme egentlig op med de her klassiske pot designs vi har i dag. Et eksempel er meget altså, højaktuelt i øjeblikket med hensyn til covid-19-forskningen, er jo medicinalfirmaerne, hvor vi har rygende travlt med at etablere det. Vi kan, næsten ikke, vi kan næsten ikke komme hurtigt nok sted med at få etableret de her ting. Vores, vores største udfordring er sådan set fysisk at få kablet tingene lokalt, sådan, så vi kan komme med vores, vores, vores infrastruktur og sætte den på. og i dag er det faktisk sådan, at vi har parallelle designs, både på Ethernet og InfiniBand. Vi foretrækker på, på DGX-siden, foretrækker at vi at køre InfiniBand på, øh, på det neurale netværksside, og så Ethernet på storage-siden. Det har noget at gøre med, hvordan AI-systemer egentlig sakker sammen og kræver en super low latency switching og en stor lag 2-infrastruktur som er lidt nemmere at etablere på et InfiniBand-netværk. Også plus, at vi har øh, fysisk har vi flere porte på en InfiniBand-switch, end vi har på en Ethernet-switch. det gør så, at vi har traditionelt set designet netværkene med en InfiniBand-del northbound til, til øh, den kunstige intelligens-del, og så southbound til storage-delen, altså en Ethernet-del. Og det passer så lige direkte ind i ja, de her 10, 25, 40, 100G controller, vi har fra, øh, fra Lenovo og fra HP osv., så der er der sådan en, en meget alignment med, med de leverandører. Æh, Christian, jeg ved, at I også øh, gør en del inden for bilindustrien. Kunne du fortælle øh, lidt om det? Æh, ja, det vi egentlig laver der, der er egentlig to primære ting. Det ene, det er faktisk crash testing. det gør man via en applikation, der hedder Elastegna. Det vi gør der, det er, at vi faktisk simulerer et komplet samstød. Ligesom når du ser på video du ser på YouTube, for eksempel nede fra Tyf hvor man banker en bil ind i en væg, og så ser, hvordan den her dummy den forhåbentlig bliver siddende inde bag airbaggen og kommer flyvende ud gennem vinduet. Det kan vi i dag simulere ned til mindste møtrik på, på en bil. Øhm, også sågar, at i dag kan vi lave bedre simuleringer med øh, crash test -dummies, som er softwarebaserede crash test dummies, som sidder inde i bilen, som man kan placere en et, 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 en person er 180 cm høj eller 160 cm høj og en hund og et barn og så videre kan man placere ind og så har væsentligt flere målepunkter på, på det her fysiske øh, system end man har i virkeligheden øhm, det så er, og, og blot lige for at give dig en idé om hvor stort det her det er et job på, på sådan et system i dag kører på omkring 2000 kors øh, så hvis man dividerer med 40 hvor mange maskiner man skal bruge til det og så har det lige omkring et par terabyte, øh, som vi feeder af data ind, og så kommer der måske en det ti ud, og jobbet kører i en cirka en 20-26 dage, før det er færdigt. Og det er derfor, at de her offloading-teknologier, hvor vi går ind og piller ved, hvordan netværkskommunikation foregår, hvis vi kan vinde 10-15-20% hister her ved at flytte nogle af tingene fra CPU'en ned på netkortet over på netværket, og lade det køre altså på, på vegne af CPU'en og aggregere de her data, så vinder det jo meget, når vi har kørselstider, der er så store. Øhm, og det kan vi så også, det, det bærer, den teknologi bærer så tilbage igen til for eksempel storage-teknologien, hvor vi kan offloade, altså hvis vi tager for eksempel RDMA-baseret offloading, det har i dag udtryk i, i Rocky for eksempel, som vi nu har haft i, en, i en, noget over en 10 år efterhånden, og det har sin, sin, sin fortid helt tilbage i en finibane dane øh, og som så bliver båret over i en i, uh, enterprise-verden. Det handler det netop om at flytte data så hurtigt som muligt, og kan vi vinde 10, 20, 30 procent hister her, så giver det enormt meget i den sidste ende. Uh, en anden ting, som vi også laver uh, inden for, for supercomputing-verdenen, det har jo været... Uh, Altså specifikt med de her massive jobs, vi har skulle køre med, med COVID-19-forskning. Øhm, når man ser på... I dag, når du ser på, på TV-avisen i dag, der ser du det her coronavirus, som er den her hvide bold med de her røde blomkålsfiduser på. Ikke? Det er i virkeligheden et sammensat billede af mange forskellige datasæt, som er lavet med, med, med røntgenmikroskopering, med med, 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 almindelig elektronmikroskopering. Øhm, alle de datasæt er blevet lagt sammen, og det, man kalder normaliseret, det foregår alt sammen på en supercomputer. Og den eneste måde, vi har kunnet gøre det på i dag, det er faktisk med de her, fordi vi har kørt de her offloading-teknologier, har vi kunnet reducere kørselstiderne på de her massive datamængder med flere dage. Og det har så gjort, at vi i, ja, inden for ganske kort tid, fra at vi vidste, at vi havde den her coronavirus, at vi havde de første elektronmikroskop-billeder af det her virus, kunne rent faktisk tegne et tredimensionelt billede af den her virus. Og det er også det, vi bruger i dag. Altså de der, Nu snakkede jeg om medicinalindustrien før. Ikke? Det, man bruger supercomputing og også de her små supercomputere til, det er jo at analysere kem det, vi kalder chemical compounds. Det er altså en ting, du har. Du sidder og udvikler en medicin, du sidder og udvikler en, uh, altså en behandling af, af, af et sygdomsforløb. Den medicin, du sidder og udvikler, den skal jo bindes til den her celle, til den her virus. Og de der blomkulturer, der sidder ovenpå den her virus, det er der, vi skal binde vores medicin til. Og der er det de her supercomputing, altså især kunstig intelligensdelen, kommer ind, hvor vi kan simulere massivt store datamængder og prøve mange tusind compounds af, altså kemiske forbindelser af, inden vi overhovedet går til det fysiske. Og alene den her øvelse, vi har lavet i år med, med covid-19, der har vi sprunget nogle, nogle faser over, hvor vi normalt skulle sidde med, i laboratorier med pipetter og alt muligt andet i uendelige tider og, og, prøve de her kemiske compounds af. Det kan vi simulere i dag på computer. Det vil sige, at vi kan reducere fra tusindvis af compounds ned til 100, ned til et dosin, måske ned til 10 aktuelle kandidater. Og dem kører vi så field trial, eller ikke field trials, men, men laver vi det første, første test med. Og det er der, hvor nytteværdien af netværksdesign, offloading-teknologier, og i øh, hele tiden den approach, vi har til at tage teknologi fra supercomputing verden og bære den over i den almindelige enterprise-verden, det er der, den, den ligesom bonger ud, og det er der, vi har nytteeffekten. Og det, det er sådan set også derfor, at Nvidia købte Mellanox, fordi vi kan de her ting, og vi har den her ekspertise inden for det her. Christian, øh, måske du også lige kunne øh, indvide vores lytter lidt i, hvad I ser, der kommer til at ske i den nære fremtid? Ja, altså inden for så lige umiddelbart fremtid i år har vi jo et, øh, et samarbejde, hvor vi er en del af det her Monterey-projekt. Altså egentlig VMware ESX version 7 eller vSv7, om man kan kalde det sådan, øh, hvor vi har taget den her, den her DPU, som vi snakker om på, på, på de her, altså hvor Jensen han står og snakker om de her øh, data processing units. Ikke? Det adapter er egentlig en et netværksadapter med en 4-8 arm kors på og så en 4-12 gigabyte RAM. Så det er egentlig en system on a chip, eller system on a board. Og det vi egentlig gør med Project Monterey, det er, at vi tager hele netværkskernen fra VMware, og flytter ned på kortet. Og derved, der fjerner vi cirka, eller tager vi cirka en 30% plus, og lægger tilbage til computeren igen, altså lægger tilbage til hosten igen. Og det betyder rigtig meget på, på de her hyper, for eksempel de her hyperconverged environments, hvor vi kører i hundredvis af virtuelle maskiner på. Hvis vi kan levere 30% tilbage af, altså af tilgængelige CPU-cycles tilbage til de her maskiner, så er det en enorm øh, geninvestering for, for, øh, for, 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 for kunden. Så det betyder egentlig bare, at du kan køre 30% mere? Ja. workload på den samme platform? Enten 30% stærkere, med eksisterende, eller 30% flere. Ja. Øhm, vi kigger rigtig meget på... Øh, så det Monterey er, skal vi sige, det fysiske, der kommer i, i, i år. Ud af supercomputing-delen bruger vi det selv samme adapter, den her DPU, øh, til at kigge på øh, det, vi kalder storage abstraction. Øh, og den ene af de ting, det er øh, NVMe-fabric. Øh, det vil sige, at vi simulerer faktisk storage controller direkte under hosten. Så når du har en eller anden opgave, der står at skal skrive eller tilgå øh, data, så kan vi på vegne af hosten egentlig udføre alle de der storage-funktioner, så hosten ikke behøver at gøre det. Øh, bare sådan noget så simpelt som, hvis du kører NFS op imod dit storage-system, så kører du jo faktisk en 4-5-protokollag som egentlig din host skal stå og, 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 og kværne igennem. Alt det, det, kan vi flytte over på netværksadapteren, og, og det gør den på vejen af den. Så frigør flere ressourcer, så man kan gøre mere ja. for de samme penge, basically. Lige nøjagtigt. Ja. Og det er faktisk, altså, det mest interessante ved det, det, er egentlig, at den teknologi har, altså det er RDMA i, i bund og grund. Og den DMA-teknologi er egentlig det, vi bruger i næsten alle de andre offloading-teknologier. Det er den samme basis-teknologi, der ligger der. Øh, en af de store ting, vi, uh, som kom i år egentlig, sådan fysisk kommercielt, den har, den har, eksisteret nu i en 3-4 år, men sådan kommercielt tilgængeligt, er øh, øh, muligheden for GPU'er at snakke direkte med hinanden via RDMA. Det er det, man i dag kalder GPU Direct. Og den har så fået en afart, der hedder GPU Direct Storage. Og det vil så sige, at storage-systemer i dag kan snakke direkte med GPU'en, sådan så vi ikke skal gå hen over CPU-kontrolplanet. Så det er nogle af de teknologier, vi arbejder med set på lidt øh, længere sigt, så kommer der til at ske rigtig meget på en på delen Vi kommer ud med med, med 400 gigabit uh, af men med nogle meget, meget store switcher, uh, hvor vi kan have helt op til 64 på en enkelt switch, altså 64 gange 400 eller 128 gange 200 uh, Der kommer også en variant, hvor der er 2.000 porte på, på switchen, den kommer til at veje 2,5 ton, så dem kommer nok ikke til at se så mange af i uh, i uh, i Norden, tror jeg, men, men i Tyskland og Frankrig og, og Italien og så videre, der kører de rigtig store systemer. Øhm, og derudover så tror jeg, at, øhm, det som vi også sådan umiddelbart kommer med, det er øhm, inden for, for nu snakker vi specifikt om netværksteknologi, øhm, når vi går fra 100 til 200 gigabit, så ved vi jo med dagkabler, altså med men almindelige passive coverkabler, der ryger vi jo fra omkring en 4-5 meter ned til omkring 2-2,5 meter. Og ved 400 gigabit, der er det faktisk sådan, så kommer vi ned på 1,30 meter. Og det har så gjort, at vi har længe haft en diskussion om, hvad gør vi her? Skal vi helt gå på optiske systemer? Pendeltin er lidt power, der. vi skal bruge mere power på at lave en, en, en transceiver, bruge mere power på at drive en transiver end en, en et passive kabel. Faktisk så er vi kommet sådan nu, at vi, vi lancerer aktive core kabler. og så kan vi ligesom få længden af kordkablet op igen. Koster selvfølgelig noget på strømmen, men det der, er, fysikken vinder altid over marketing i den sidste ende, det er mit motto sådan Christian, tak for det her pitch. Selv tak. Og tak fordi du lyttede med.